Mittelfeld her. Bum. Hvad er din granat? Ja, det er godt lavet, sådan en fantastisk granat. Der står simpelthen, at der er 20 items, og der er garanti legendary. Så det bliver spændende, og så er der også garanti til at gå guld den her. Der, bum. En skud. De må smalte næsten alle sammen. Hej med jer. Den video her, den blev en lille smule kort. Fordi at jeg har lige siddet og brugt over en time på at redigere noget med de første roadtrip lamaer her. Jeg har siddet og rodet med en checkliste på, hvad jeg havde og ikke havde. Og så fandt jeg ud af, at hosa. De første 10 af dem, dem brugte jeg jo i min video sidste uge. Hvor jeg lavede mit Discord giveaway og et kæmpe råd, kaldte jeg det hele. Så dem kan jeg ikke rigtig bruge. Jeg kan ikke bruge dem igen. Det gør man ikke. Så der røg 10 minutter af videoen. Men I skal alligevel have det, som jeg så ellers havde planlagt til videoen. Og det jeg ellers har planlagt, det er, at der er kommet en opdatering. Og vi har fået en opdatering af shoppen her også. Og der er kommet en ny Mythic Ninja. Og han er rigtig sej. Han hedder Bladestorm Enforcer, og han er en helt ny type af ninja. Som også bringer en ny ability ind til spillet her, der hedder Kunai Storm. Hvor han simpelthen springer op i luften og kaster med en hel masse sådan nogle små knive. De hedder kunai, den her form for knive. Det er sådan nogle rigtige ninja-knive. Og til allersidst, hernede, når han kommer i 30, når han kommer op i 82, så vil det også springe i luften. Og han har også nogle andre bonusser til kastestjernerne og Dragon Slash. Han har faktisk ikke nogle bonusser til Dragon Slash. Han har nogle andre bonusser til de her kastestjerner, som han også har. Som gør ham rigtig sjov at spille. Men jeg vil desværre ikke lave en hel video på ham. Og det er der to grunde til. Den ene grund, den kan I måske se hernede. Det er, at jeg har 17 guld. Det er ikke rigtigt nok til at købe ham. Og jeg får ikke råd til ham forløbet. Grunden til, at jeg kun har 17 guld, det er fordi, at for ikke så længe siden, så købte jeg hende her Machinist Thora, som jeg rigtig gerne vil have. Men så har jeg ikke rigtig nogen guld nu. Det er lidt. Den anden grund til, at jeg desværre ikke laver en hel video på ham, det er, at jeg har set nogle andres videoer med ham her, Bladestorm Enforcer. Og han er altså desværre ikke... Han er desværre ikke helt så god som nogle af alle de andre ninja'er, og som nogle af de andre soldiers i spillet. Han laver altså ikke rigtig nok skade. Men han er sjov. Altså han er sjov at spille. I kan lige få klippet en gang til, hvor han flyver som op i luften og kaster med de her stjerner. Det ser mega fedt ud. Og altså han kan sagtens fungere. Det er ikke fordi, at han er dårlig. Han er ikke en dårlig hero. Der er ikke nogen spillet her, der er dårlig. Altså det her spil, det er et spil, der tager hensyn til, at alle spiller det. Altså så alt fungerer i det spil her. Der er bare nogle ting, der er bedre end andre. Og det går jeg for eksempel op i. Og det skal man også gå op i, jo højere power level man kommer. Men hvis I bare gerne vil hygge jer med et eller andet nyt, så er han rigtig sjov, og så synes jeg, I skal købe ham. Men der er en ting, jeg skal fremhæve omkring ham, som faktisk gør ham super, super vigtig for nogle af jer. Det er, at han har en bonus. Han har en support bonus, der gør, at vi får 10% mere skade til vores abilities. Og de her 10%, de kommer op på 20%, når han får kommet op på 3 stjerner. Og abilities, det er faktisk alle de her ting, som heltene de kan. Ham her, simpelthen den der Kunai Storm, som er den nye, det er en ability. Han har kastestjerner, det er en ability. Han har Dragon Slash, det er en ability. Soldiers, Urban Assault for eksempel, har Going Commando, hvor han tager minigunnen op. Det er en ability, den vil få mere skade. Han har Shockwave, den vil få mere skade. Han har granater, den vil få mere skade. Og jeg kan rigtig godt lide den her support bonus. Vi skal se her, ind under Heroes, der, support bonus, det er nummer 2 plads. Jeg bruger den, for eksempel, support bonusen, Ability Damage. Jeg har den bare på Shuriken Master Sarah, fordi vi har den i spillet i forvejen. Men hvis ikke I har en Shuriken Master Sarah, eller apropos Heroes i forvejen i spillet, hvis I har været inde og åbne nogle af de her birthday lamaer, og måske fået ham her lama-versionen af Shuriken Master. Det er lidt sjovt. Det er også en Shuriken Master, men det var egentlig skulle have for birthday lamaerne, hvis ikke I spillede for længe siden. Men hvis ikke I forvejen har den her bonus med ability damage, så er det faktisk rigtig, rigtig vigtigt at få købt ham her, den nye hero, den nye Mythic Ninja, fordi det er en rigtig, rigtig god bonus. Jeg bruger den hele tiden, fordi jeg kan rigtig godt lide at spille Carbide, som er fokuseret på at lave shockwave-granater, og lefty and righty, de der laserstråler over det hele, det er helt vildt. Og jeg kan også rigtig godt lide at spille Shamrock Reclaimer, som faktisk er det, jeg har aktivt lige nu, og som giver ekstra skade til Teddy'sene og Shock Towers'ene. Så på den måde, han har en rigtig, rigtig vigtig support bonus ham her. Så en anden omstændighed, hvis ikke I har en Shuriken Master, så skal han købes. Altså, så er han vigtig. Så er han rigtig vigtig. Men ellers, så altså, han er bare en sjov hero. Han er desværre ikke i nærheden af de bedste i spillet.
Men nu tror jeg, at jeg snakker nok om ham. Jeg tror, jeg har fanget ham. Han er sjov, men han er ikke helt så fantastisk. Men mangler I en ability damage bonus, så skal han købes. Nu har jeg sagt det for tredje gang, har jeg ikke. Godt. Nu skal jeg stoppe med at snakke, fordi videoen bliver selvfølgelig lidt længere, når jeg snakker. Nej, hul i det. Vi skal komme lidt videre i videoen, og det vi slutter videoen af med her, det er 5 roadtrip lamaer, som jeg har fået købt mig for ikke så lang tid siden. Så det tager vi lige. Så det glemmer vi til. Vi skal have nogle roadtrip lamaer, og jeg beklager, videoen er lidt kortere, men sådan blev det altså den her gang. Okay, endnu en gang har jeg sparet op, så jeg har råd til 5 roadtrip lamaer. Og jeg finder lige listen frem, selvom jeg ved, I godt ikke kan se den. Jeg ved godt, I kan se den. Men det er sådan, at jeg ved, hvad jeg skal vælge. Okay, vi leder stadig efter en Wild Fragment Deadeye. Kom så! Nej! Altså, jeg er glad for at få dem. Det var godt. Det var en Legendary, jeg ikke havde. Jeg havde ikke en Legendary version af Explosive Assassin Ken. Så det var egentlig okay. Så når nu ikke det var Wild Fragment Deadeye, så var det godt at få ham. Så har vi ham Legendary. Okay, kom nu med det der. Jeg tror, jeg har snakket for meget om her, ikke? Er I træt af at høre på mig? Det kan godt være. Skal jeg bare tisse det? Det er jo kedeligt, hvis jeg kan se noget. Duelist Dragoon. Jeg har bare fået like, 4 Legendary Dragoons. Så tager vi en Duelist. Okay, så får jeg nok ikke noget Legendary den her. Nej, men det fik 3 Epic, altså alligevel. Okay, kom så. Look out. Bang. Kom så. Ikke base Kyle. Kom du. Yes! Ja, det var det rigtige navn. Jeg skulle lige være sikker på den side. Ja tak. Okay, vi fik Wild Fragment Deadeye. Det var vigtigt. Fordi så har jeg nemlig fået en af hver af de nye heroes. Og så hvis jeg har lyst til at spille nogle af dem, så kunne jeg jo flux dem op. Hvis det er det, jeg har lyst til. Så nu vil jeg bare krydse lidt fingre for nogle legendary helte. Jeg mangler legendary Vintage Tech Penny, og jeg mangler Legendary Wild Fragment Deadeye. Men du skal ikke føle mig for heldig. Ah, jeg havde en epic. Okay, jeg får en epic mere. Wow, skal jeg have to Wild Fragment Deadeye? Ah, dog ikke. Sniper eller Gunslinger? Altså, jeg bruger kun snipers som defender. 3 epic igen. Ah, det er altså nogle gode lamaer dem her til sidst. Og så, den sidste, jeg mangler ikke rigtig noget. Men altså, jeg kan så godt bruge mine tickets. Base Kyle, han vil de gerne have, jeg har, hva'? Oh, der er en survivor, nice. Legendary valg. Old Betsy eller Sir Hoodie. Okay, jeg har en Old Betsy. Og jeg har en Spyglass. Jeg har også en Sir Hoodie, men jeg har... Bare fordi jeg vil have ekstra af. Bare fordi jeg kunne godt tænke mig flere af. Ja, vi tager sådan en Old Betsy. Det er altså ret sjældent, jeg bruger et melee-våben. Så jeg tænker, det var nok bedre at have en ekstra Old Betsy. Ja, det var i hvert fald rigtig godt. Så nu har jeg 10 tickets tilbage. Det var ikke så meget. Så nu har jeg faktisk alt, som jeg skal bruge fra det her roadtrip event. Det kan jeg vise jer ved, at jeg går ind på min collection book. Og så er det nye event, det event, der kører lige nu, det er øverst. Og I kan se, jeg har alle heroes. Altså, jeg har ikke en legendary version af Vintage Tech Penny eller Wild Fragment Deadeye. Men jeg kan jo flux dem op, hvis det bliver nødvendigt på et tidspunkt. Og våben, der har jeg alle sammen på nær en legendary, hvad hedder den her, altså duelist. Ja, på nær en legendary duelist, men altså, jeg har 3, jeg kan vælge mellem at køre den op, hvis det skulle blive nødvendigt. Ja, så det er super fedt. Det er rigtig, rigtig, rigtig fedt. En ting, der gik op for mig faktisk, lige før, for ikke særlig længe siden, det er, at jeg har jo faktisk haft listen på den anden skærm. Men jeg kan faktisk bare trække listen over på den her skærm. det er lidt besværligt. Så har jeg listen. Altså, så det er ikke fordi det er så svært lige at hive listen ind i gang imellem. Jeg gik ikke så meget op i at holde styr på præcis hvor mange ting jeg havde, men jeg vil gerne have de ting, som jeg manglede. Så ja, det må jeg lige huske til næste gang jeg laver noget video med noget liste eller noget sjovt. Så kunne jeg jo godt lige hive det frem i starten og sige, se, det her det er status indtil videre. Men det, ja. Det var så det for den gang. Det blev rigtig super fedt. Jeg fik alle tingene for den nye event. Og det er ikke slut endnu. Der er stadig et stykke tid endnu. Det er også en anden ting, jeg synes, der er lidt sjovt faktisk. Det er, at jeg har fået... Det behøver slet ikke gå derind. Jeg har fået rigtig mange ekstra skill points. Vi ser her, 9 ekstra skill points.
Så jeg spillede 9 ekstra hårdt tier 4 og 8 ekstra hårdt tier 3. Jeg farmer rigtig meget legendary og rare perk up og epic perk up. Ikke rare perk up, epic. Ja, det er det. Jesper, du røvler. Epic og legendary perk up har jeg kørt rigtig meget op. Og det havde faktisk været endnu højere, hvis ikke det var fordi, at jeg lige præcis har kørt min spyglass i fuld legendary. Hvilket faktisk går op for mig, apropos at det her er lidt kortere video. Jeg har faktisk noget liggende med spyglass. Det putter vi lige ind. Det putter vi lige ind i videoen. Vi klipper til noget spyglass nu. Ja, det gør vi. Okay, det blev spyglass. Som jeg vælger som min sniper. Fordi at den skader bare de der 10-15-20% mere end obliteratoren per skud. Og det er forskellen på one shot ting og ikke one shot ting. Så jeg vil være super ærgerlig over at have kørt obliteratoren op og så den ikke stærk nok til at one shot ting. Så ved jeg godt, at obliteratoren er rigtig god imod shielders, de nye shielders, men så må jeg have en noble launcher eller have en obliterator liggende i tasken for den sags skyld, lige kan swap til, når der kommer mange shielders. Så den spyglass her, den bliver kørt godt deroppe af. Så vi ser her, vi skal modify perks, vi skal lave crit rating op til damage. Vi skal have mere damage, mere skade på den, bum. Reload speed, det er jeg egentlig glad for, det skal der være noget af. Oh lord, man kan få mere impact. Så det gjorde nok i forvejen. Vand, det skal være physical, fordi den skal bare skade mere. Og så er der nogen, der brokker sig helt vildt. Hvorfor laver du et element om til physical? For søren, Jesper. Men det var fordi, ja, den skal bare have meget skade. Den skal kunne one-shot miss monsters, så den skal være physical. Damage. Øj, man kan lave headshot damage på den. Det giver endnu mere skade. Du kan lave headshot damage på den engang til. Okay, det her det er altså et headshot våben. Skal vi ikke lave den om? På andet sted hedder jeg i hvert fald lave 20 damage på den indtil videre. Okay, så det her så skal laves om til headshot damage. Så jeg skal lige se en gang. For søren da. Ja. Fuld rare laver det lige første omgang i hvert fald. Fysiko der. Nu slår den dig. I hvert fald hårdt. Damage, reload speed, fysiko, damage, som måske bliver lavet om til headshot damage. Det skal jeg lige overveje. Hvor meget headshot jeg behøver til de store blasters. Nogle af de andre ting, fordi jeg har også overvejet at bruge den til bare at one-shot de små zombier uden at bruge tid på at lave headshots, fordi det var også ret tæt på at kunne, så det tror jeg faktisk jeg kan nu. Så spyglass, full rare. Den er kun 82 jo, Jesper, hvad er det for noget? Hov, den skal også køres op. Og vi skal uden tvivl køre den Shadow Shard, den skal have så meget mere skade. Det får den også, hold nu op, prøv lige dyk her. Den skader 21.000 som næsten, ikke? Bare ved at udvikle den. Og var der på 28.000? Wow. Okay. Den kommer til at skade 72.000 i headshot, mand. What the heck? Og det er bare endnu et Shadow Shard, hvor jeg får mig, ikke? Altså, det har et problem. Men prøv lige dø, den skade der nu. Den skader mere, den skader en halv gang oveni i forhold til, hvad den gjorde lige før. Og den laver dobbelt. Den laver mere end dobbelt skade på headshot nu, fordi jeg har fået de rigtige bonusser på den. Åh, det bliver godt det her. Det bliver godt. Det skal jeg have lavet lidt med. Det bliver rigtig godt. For søren da. 106 spyglass blev min nummer 3. 106 våben. Det passer også med, at jeg kan ligge ved de 3 våben der, når jeg spiller soldier. Det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Så før havde jeg den spyglass med... Okay, nu er jeg blevet boostet selvfølgelig, fordi vi er inde i gamet, ikke? Men den skadede 15.000 før. Og nu skader den så 34.000 in-game. Men hvad så med den? Altså ikke headshot? Nej, ikke headshot. Base damage. Headshot. Så er jeg helt oppe på 68 nu, fordi vi er boostet af det power level, vi er inde i nu, ikke? Nu skader den her 73.000 base damage, 187.000 headshot. What? Okay. Jeg kan ikke se tallet. Jeg one-shotter en husky-husk, der er elementer, hvor jeg kun skal skade halvt så meget. What? Okay, jeg skal finde blaster. Jeg kører min op. Jeg kan se blaster. Den døde i et skud. Er der på det på nature husks? Okay, men det er også et element. Det er det sidste små. Der er ikke mere. Den er væk. 187.000. jeg tror jeg skal have samme perk som dig. Griner. Hold det op. Det skulle da mega OP, bare med sådan en sniper og hvad der er. Godt nok OP. Jesper, jeg skal have en. Nej, tag den i godt roll, gør du den ikke?
Der ved jeg ikke. Lige nu er den rigtig god, hvor den er, så jeg skal lige overveje det, men det kan godt være på et tidspunkt. Altså, den er kun rare, jo. Nu dropper jeg materialer til den. Helt i orden. Kristal, Shadow Shard, Sleek og Power Cell. Der er en Sploder, der måske er beskyttet af skjoldet. Det er lidt nærmere, jo. Der er en Sploder der ikke er beskyttet af skjoldet. Okay, hej. One shot. 187.000. Ej, det er helt sindssygt! Og en Splodder dernede bagved os. One shot. 187.000. Og den kritter den der. Den skader 200.000. Okay, den dør næsten. Næsten. Hvad er det, tror jeg godt, du kan one shot den kasse eller 2 shot? 187.000. Ja, så når ikke den kritter, er det 187.000. Ja, det men der er selvfølgelig meget lille crit chance, men jeg fjernede crit-buildet fra den, fordi jeg skulle have damage. Kan jeg også one shot en element? Den er en element smasher derovre til gengæld. Jeg kan one-shot en huskyhost, der har et element. Lol. Okay, der er en smasher herovre. Ej, prøv at løbe ind på den. Hvor er den henne? Den er her. Vent. Jeg har sat target på den. Vent lige med at skyde den. Den står helt stille. Hvis jeg kan tage halvdelen af... Der er også en nature smasher. Der er 2 smashers. Der er 2. Den er ham, der kan jeg nemmere lave headshot på. Så står helt stille. Fjern dit hoverboard. Fordi du ender med at pulle den. Den er lige under dig herovre. Vi skal ikke pulle den. Kan du se den? Jeg går, ja, det okay, gør. Okay, du kan se den. Okay, kan du skip back to se den? Ja. Skud. Okay, det bliver ikke et one-shot på smashers. Men det bliver et two-shot på normal smashers. Det er jo en debatel, mand. Det bliver seriøst et two-shot på normal smashers. Wow. Okay. Nu gør jeg det. Jeg kører mit nummer 3 våben i full legendary. Jeg kører min spyglass i full legendary. Og den er godt nok rigtig god. Han slår rigtig, rigtig hårdt. Det var ikke det, jeg skulle gøre for sådan. Men nu var jeg kommet en lille smule længere i spillet. Så one-shotter han altså bare ikke. Og den skal one-shot. Det kunne selvfølgelig godt have været med at køre reload speed op. Men det er jo ikke sjovt at have alt på nær reload speed i fuld ende. Så når kører vi fuld god roll af spyglass. Så har han bare one-shot. Reload speed. Physical og sindssygt meget damage. Det er helt vildt det her. Badan. Bum. Fuld legendary spyglass. Wow, den skader. What? Den skader 125.000 i headshots. Uden at blive højere power level af at spille sammen med andre. Hold nu om. Det bliver rigtig godt. Nu har jeg lige lavet en. Og der har jeg den spyglass før, der var fuld rare. Den skadede så 96, næsten 97.000 i et headshot. Okay, hvor meget forskel gør det, så jeg kører den fuld legendary 97.000 til 125.500. Så den får altså alligevel, hvad er det, 28.500 ekstra skade. Så det er omkring en tredjedel skade oveni. Ikke helt, men tæt på en tredjedel skade oveni. Det er rigtig meget ekstra skade. Nu kommer det store spørgsmål så, når jeg finder en gruppe. Kan jeg one-shot en blaster nu i 82 med den fuld legendary? Fordi den overlod nemlig med en lille smule liv. Når jeg skød med den med fuld rare. Okay, så har vi også en gruppe, og jeg er blevet boostet fra 82 power level til 100 power level. Kan se helt oppe i toppen. Jeg er sammen med en 83, 72 og 77. Og nu skader min legendary spyglass, den skader ikke 125.000, den skader næsten 200.000. Hold det helt op. Er det nok? Pille som bag. Det er ikke det, så der. Pille. Okay, er det nok til at tage en blaster? Ja, tak. Vigtigt. Fordi prøv at se, normalt, så vil den overløbe med sådan en lille smule liv, som I nåede at se der. Der er altså bare ikke mere deprimerende. Eller man har kørt et rigtig godt våben op, sådan så det kan one shot. Og så kan det lige præcis ikke one shot. Men, ja, bang. Nu er den ikke fuld liv. Men den, nu kan den one shot. Nu kan den one shot. Kan jeg skyde det over? Bum. Farvel. Bum. Farvel. Ej, hvor er det tilfredsstillende. Super fedt. Nå, det var godt, der lige fandt noget andet. Jeg lige faldt over min spyglass, som jeg kunne lave video om. Så kan jeg jo passe det gå tilbage i starten af videoen og sige, Jesper, det blev ikke en kort video alligevel. Så vi laver lige sådan en kommentar her, og så siger vi, den blev ikke kort alligevel. Fandt noget godt. Og så sørger vi lige for, at det ser ordentligt ud, og vi har den rigtige teksttype. Hvor den anden der. Vi skal lige have noget gul tekst. Vi skal have en baggrund, der er sort, så I bedre kan se, hvad der står.
Faktisk lidt en sjov detalje, at jeg lige viser jer, hvordan jeg sidder og redigerer nogle af tingene. Men det blev rigtig godt. Jeg synes, det blev super godt. Hvis I også synes, det blev super godt, og I fik lidt underholdning på trods af, at det blev en lidt mærkelig video, så må I gerne give videoen her et like, og vi ses i næste video. Hej med jer.